YouTube, og velkommen til episode 3 af Eventyr og venner på eventyr. Hej YouTube. Og nu skal vi ind i Enderman portalen. Kom på. Ja, vi fik lavet den sidste gang, men vi mangler stadig hjørne. Vi ses. Jeg kan ikke komme. Skal jeg stadig? Ja, det er før. Vi har taget for meget has. Og vi skulle have taget noget med, så vi kunne have hakket nogle af de her. Jeg kommer tilbage lige lidt. I kan også tage noget, så jeg også kan lave et hus ved Enderman. Ej, nu lægger min røv. Fordi jeg kan Nå, jeg tager lige en pickaxe med, og en diamant ind, men nej, no diamant. Det er mit diamant, der er det. Jeg har lagt en diamant af. Tænk med. Bare tage den der. Jeg tager min diamant. Jeg har lagt min diamant af. Jeg tager min med. Jeg kan godt tage bjergene. Ja, der er den. Ved du. Jeg lægger lige en diamant her ind, fordi jeg vil ikke bruge den. Det er så lang tid. Det er så lang tid, hvis vi dør nemlig. Så tager jeg den der. Så går vi sgu lige i gang. Det her kan vi bruge til at lave en pejs. Det er lidt meget til at det går hurtigt. Det går hurtigt. Jeg får en hul til at gå alt for hurtigt der. Men Kasper. Jeg får med på det. Ja, det ved jeg. Du kan bare tage løs hernede fra. For at lave mit hus. Jeg kommer tilbage lidt. Jeg går lige ind og samle nogle sten, så vi kan bygge et lille hus i vores underlandportal. Nu er der nogle sten. Nej. Vi har nogle sten. Nej, jeg har fået et stykke. Det har vi. Det er så meget. Det er 36. Det er så meget. Det er stadig noget. Åha. Nå, så kan vi lige gå i gang med at bygge op igen. Men alt det her, ja. Vi bygger det kun for at beskytte os. Det kunne jo være næste gang. Så kunne det jo være, at vi kunne sætte tider. Det er svamperne. Hvis vi finder sådan en stoppeagtigt. Nu skal vi hele tiden holde øje med det. Skal jeg prøve at ramme en Og jeg har lige noget at sige, hvis jeg må det for de andre. Ja, værsgo. Der er også 2 andre, som jeg synes er helt vildt gode til at lave YouTube-videoer. Som har inspireret mig til at være med i YouTube-videoer. Det er en, der hedder Alex, og en, der hedder Emil. Ja, de er gode. De er gode. Jeg drikker en af de Jeg vil også grise gerne nu. lige sige nogle af jer gang. Jeg drikker en gris, er det okay? Ja, Hvis det er, de siger den her, ikke, så vil vi meget gerne høre fra dem, fordi vi kan godt lide deres videoer. Og Vi er store fans for dem. Ja, vi elsker jeres videoer. Og klar til Big at fans. drikke en af dem. Ja, værsgo. Big fans. Og ja. I'm gonna die now. Ja. Så vi vil råde jer til at se deres videoer, de er rigtig gode. Ja. Bare gå ind og skriv Alex og Emil på eventyr i Minecraft. Jeg døde. Ja, Han er hvor blev du Krille. slået ihjel henne? Hvor blev du slået ihjel henne, så jeg kan en ting? Op. Op. Ja, op. Gris! De er ikke efter dig. Jo, de er. Jeg skulle ikke efter sin hjem. Jeg smutter lige hjem, inden jeg kan slå ihjel. Men ja, det kunne være mega fedt, hvis det var vi, at de havde skrevet til os. Ja, det ville være fedt. Ja, Men hvis der er nogen af jer, hvis I kender dem, Jeg er i gang. eller har kontakt med dem, så kunne det være mega fedt, hvis I kunne få dem til at se vores video. Og Ja, hvis I har kontakt med dem, så må I meget gerne komme til at se vores video, fordi vi er big fans. Og jeg kan især godt lide, da Alex han spillede sådan, hvor han gik rundt i et hospital. Det hedder Nightmare House. Den video kunne jeg godt lide. Ja. Så jeg var ligesom Alex, jeg var sådan pissegrad for det. Ja, men alle er jo nødt til at komme igennem det. Men hvis I har kontakt med dem, så må I meget gerne bede dem om at se vores video. Fordi at Og skriv til os. ja. Ja, Troels, de har Minecraft. Men
Vi håber i hvert fald, at Hallo, jeg aner ikke, hvor vi er henne, mand. Du er Nej, jeg langt. ved det godt nu. Jeg er ikke langt væk endnu. jeg kommer lige hen og tager vores ting. Jeg kan godt lide dumme gris. Og døde grisen. Og fik guldstykker af. Fik du guld? Ja, jeg gjorde. Nogle guldstumper. Hvor er du død hen, Kasper? Oppe. Og Og så er en miniting er væk. Nå, Er de? der er en miniting er væk. Du er diamant. Er det noget, man kører derovre? Nå, Så går vi kigge. De burde gerne være der. Deroppe bag. Bag ved dig. Bag ved dig. Jeg kan ikke finde stedet. er du i spawn? Nej, det er ikke mere. Jeg er lige blevet, jeg bruger hacker lige nu, jeg skal have fat i Kasper ting. Og jeg har lige fundet dem. Den du er så. der var... Det er meget svært, desværre ikke få fat i. Hvor er du henne? Mister du nede i ilden, eller hvad? Jeg mister den hernede. Hvor? Her. Det var bare nyt. Men jeg var tilbage med Kaspers ting. Det er bare at lade en greb grise, så du kan høre. De kan dufte på det. Jeg lægger dine ting i din kiste, Kasper. Nej, jeg kommer nu. Og så lægger jeg lige et forkert sted. Ja, og Det er ikke, man totalt farligt. ja, det må jeg nok sige. Hvad er det byghuset derinde? Ja, vi skal bare hakke vores sten. Jeg tager mit diamantsværd. I må give dem lidt. Det har vi heller ikke. De der ikke engang med. Men vi tager dit ind i, hvis vi gør det. Og vi gør det kun for på støtte. Creeper. Ej, jeg overlevede. Det er helt. Tror du, der er grise herinde? Inden man må tage ind. Ja, det er der nok et eller andet sted. Det der var ikke meningen, YouTube-fans. Hvorfor? Jeg kom til at putte ekstra på. Og det, Beklager vi. det var ikke en vilje. Men ja. Nu skal vi lave et lille hus, men nu skal det svære op at have min pickaxe. Du har aldrig fået en frihed. Ja, men den slog i min kiste. En lille bøg, der kun er en af. Så er det den ikke. Så skal vi hente den. Men er der noget, du vil sige, Christian? Når du laver det? Jeg har fundet dit diamantsværd. Har du det? Ja, det lå lige ved siden af. Jeg kan det til mig. Det er mit diamantsværd, der er det. Der kommer min redningsmand, Kasper. Ja, vi ved godt, det var et andet skin før, men det er fordi han den anden Oliver der, som med det rigtigste, hans mand, han ændrer det, det er selvfølgelig irriterende. Sket og sket. Ja, men bare roligt. Vi har jo stadig videoer. Ja. Men Hvis det er ikke, så Kasper, jeg tror lige, vi spørger Troels, om han ikke, det er dig, der har videoen, så nu skal vi se, om der er nogen, der har skrevet til os. Jo. Så holder du øje med? Jeg tror ikke allerede der. Men vi ser YouTube, og vi håber, at I kan lide det. Næste gang, så prøver vi at lave vores hus i Og det var, Vi så ses YouTube. vi ses. Hej.